Hej, det er Connie her. Så er det blevet min tur til på Panduro-bloggen og på min egen blog at vise en ekstra ting. Og egentlig så har I jo set lidt af min december diary. Men nu vil jeg vise jer den, fordi at nu er den helt færdig. Og det er jo stort set kun Panduro-produkter, jeg har brugt til at lave den med. Der er lidt bånd og lidt bogstaver og sådan lidt rundt omkring, som ikke er fra Panduro af, men de har sikkert noget tilsvarende, at man kan bruge. Men ellers så er det jo gennemgående, hvad det hedder, Winter Memories, tror jeg, den hedder serien, og Christmas Play serien, jeg har brugt. Og de har jo så nogle dekorationspakker, jeg har brugt. Så har jeg brugt bogstaver. De har sådan nogle dejlige bogstaver, hvor det hele danske alfabet er i også i øvrigt. Så grundlaget for min bog er jo, hvis ikke at de har set, at der har været lidt før. Det har været, at jeg har fødselsdag lige før december måned, og der fik jeg denne lille pose den 1. december, da jeg kom på arbejde. Og der lå 24 små pakker i. Altså en til hver dag op til jul. Og inden i den, når jeg så åbnede en pakke, så lå der et lille stykke chokolade, og så var der en seddel fra en af mine kollegaer. Og sedlerne, jeg vil sige, for at sige det, havde de delt de to. Så her den første dag, altså på de ulige dage, der kunne jeg ikke se, hvem sedlen kom fra. Og så den sidste dag her, der har man klippet spidsen af hjertet. Der har jeg så kunne se, hvem den var fra. Jeg har fået 24 utrolige dejlige sedler fra mine kollegaer, som jo bare beviser, at jeg har nogle super kollegaer. Og jeg elsker at arbejde sammen med, og ja, vi har det sgu dejligt. Nogle gange lidt for godt. Indimellem har jeg så skrevet noget om december måned, og det handler jo en del om snevejr. Nogle gange har jeg bare sat ind, andre gange har jeg lavet små lommer og tags. Og her har jeg brugt noget indpakningspapir. Jeg kører lige over de første her lidt hurtigt, fordi de var faktisk med, da jeg viste min første video af hvad det var, jeg havde tænkt mig at gøre. Her har jeg en dag, hvor jeg var i Tivoli sammen med min mor og min niece, og der har jeg lavet sådan en lille vandfalds, så man kan se, man kan også trække hernede. Og så flapper de op. Men den skal desværre lige hjælpes lidt tilbage, så der har jeg ikke helt fundet metoden, men jeg synes, den er meget sød, at man lige kan trække ud der. Her der har det også, hvad det hedder, billeder af snevejr og lidt af min julepynt, og dagens lille, den var meget lille den dag. Og så den 10. december, det har man også set, det her tag, hvis man har fulgt mig i december måned. Der var jeg til hyggeskrab, og der lavede jeg blandt andet det her tag, som jeg så har sat ind her. Og som I kan se, så har jeg jo fået billeder i, og snevejr, det manglede vi jo i hvert fald ikke i december måned. Så her har jeg lavet sådan en lille sjov en, hvor at man ligesom skal åbne for at finde ud af, hvad det var. Og hernede. Nogle af dem har jeg så skrevet tak for. Her var det den 12.12. kl. 12.12. Og hvis nogen har fulgt mig på Facebook, så ved de godt, at det ikke er det her billede. Men desværre er der sket et eller andet med det billede, som skulle have siddet der. Men samme formiddag, der bagte jeg altså også vaniljekranse, så jeg tænkte, det gik nok. Nummer 13 her, den dag var jeg med Pia Line i København,
Og de 2 tal her, de kommer fra Pia Line og jeg. Vi har haft en lille adventskalendergave til hinanden. Og Pia Line havde sat de her 2 tal på, og så også 2 og 4. Dem har jeg så brugt på den 24. Og fordi det tænker jeg, det var da egentlig super at lige få dem genbrugt. Og hun har jo også brugt noget af det her bånd, men som man også kan få i Pandoro. Jeg har skrevet på blogindslaget, der har jeg skrevet, hvilke nogle materialer jeg bruger, der står denne her også. Men dem ved jeg altså ikke lige, hvor de kommer fra. Men her har jeg så lavet en anden form for vandfalds med nogle af de billeder, vi tog den dag. Og her har jeg sedlen fra 2 dage, fra den 13. og den 14. sat herover, og så har jeg skrevet en lille hilsen til Britta, som har skrevet den dag. Jeg var meget overrasket, fordi Britta, hun er på barselsorlov, så jeg var lidt overrasket over, at der også kom en seddel fra hende af. Eller 2 sedler hedder det jo. Så begynder jeg at måtte spare lidt på det, fordi at, som I kan se, så fylder den jo godt i landskabet, og ikke lige til at lukke sammen. Så jeg begynder også at spare lidt på pladsen og sætter 2 sedler på 1. Så det bliver sådan lidt her på de næste sedler. Og der er, så man kan tage ud her. Ja, med lukke op her. Og så når vi frem til den 23. 24. Jeg ender med at lave lidt payback og laver en lille pakke til dem hver med en lille seddel i, og der er en kopi af sedlen liggende herinde. Det er en lille pose, som jeg har lagt herinde i posen. Og ja, og så Pia Lines mærker her. Og herinde bagved, der er jo også et rum, hvor jeg har lagt en seddel til mig, Britt. Og her er der lige et par billeder fra vores juleaften. Og så skal jeg lige have et billede på den sidste side. Ja, det er min december diary. Stort set færdig. Jeg mangler lige et enkelt billede på bagsiden her. Så det har været en sjov proces. Jeg har samlet det hele i en kasse, sådan så også at jeg sådan holdt temaet igennem hele bogen, og så var det nemt at lige tage kassen frem og så lige få lavet fra dag til dag, eller 2 dage var det som regel, jeg lavede for af gangen. Så egentlig så vil jeg sige, at det har taget mig en halv time om dagen at lave bogen fra start til enden, havde jeg nær sagt. Ja, det har været en sjov proces, og jeg er dybt taknemmelig for, at mine kollegaer også har givet og lagt arbejde i det, og det har været sjovt at både læse og vide, at man har nogle dejlige kollegaer. Så det er bestemt en bog, der er værd at gemme. Så det synes jeg, hvis man får mod på at lave en, så køb lidt materialer, gode materialer, og så få lavet det helt enkelt. Ja, det var alt for mig i dag. Hej hej.